Kommer der sgu lige en cykel? Nej. Jeg tror sgu ikke med til, fordi man er med i den. Så jeg ikke filme det. Ja, så sætter jeg lige kameraet derovre. Ej, du taber den, når den kommer over vand. Den filmer det nu. Fuck, hvor nice, man. Den er faktisk rimelig ny. Mountainbike for magnetfishing.net. Sådan ind. Ja. Der er faktisk, hvis man lige renser den lidt, så er den faktisk ikke dum. Der er stadigvæk luft i dækken og alt muligt. Jeg var cykel på den. Ja, gør det. Fucking fedt. Det er vildt nok, at der stadigvæk er luft i dækken i det her. Ja, det må man sige. Og det er altså... Okay, den har været der nede et stykke tid. Ja, der er alt muligt lort på dækken. Nå, jeg stopper lige.